Nu vil jeg fortælle om min analyse af læreplads, og de ting, jeg ligesom synes er værd at fremhæve for at forstå teksten. Altså grundlæggende så handler novellen jo om et dysfunktionelt forhold mellem drengen og hans forældre, og forældrene ser ham ikke og sådan anerkender ham ikke. Og det er ligesom det, der fylder meget af historien, relationen mellem forældrene og barnet. Og så derudover så er faren også meget sådan dominerende og voldelig, mens moren hun er mere sådan passiv og problemsky. Og derfor kommer der meget sådan en magtbalance mellem forældrene, som også påvirker børnene meget. Og de kommer jo ligesom lidt til at lære af sådan undertrykkelse og tavshed er normalt. Og derfor føler jeg også, at sådan magt og afmagt er sådan en ret vigtig del af novellen. Fortælleren er en teenage-dreng, der bor med sine forældre og lillesøster. Og det er den jeg-fortæller, hvilket vi kan se, fordi at han bruger som jeg og vi. Og så deltager han selv i handlingen, og så oplever vi kun handlingen igennem hans øjne. Til gengæld så deler han ikke sine tanker og følelser sådan direkte med os, men han fortæller, hvad der sker. Og derfor føler jeg også, at sproget hænger ret meget sammen med fortælleren. Fordi at den måde, han tænker på og er som person, kan læses gennem hans sprog og de formuleringer, der bruges, sådan, og måden, han fortæller på. Det er et meget enkelt og let forståeligt hverdagssprog, som bruges for, at vi læsere ligesom både kan sætte os ind i handlingen og relatere eller føle med fortælleren. Og derover tænker jeg også, at det skal passe med, at det ligesom er en teenage-dreng, der skriver, og det vil derfor være lidt underligt, hvis det nu var et meget formelt sprog, fordi det ligesom skal forestille, at vi får et indblik i fortællerens hverdag. Så har jeg så mærket til, at samtaler og sådan personernes reaktioner er en meget stor del af teksten, hvilket bidrager til, at man ligesom fornemmer stemningen, i stedet for bare at få den fortalt, at der står sådan. Man kunne mærke, at det var en presset stemning. Sådan, der blev sådan forklaret gennem situationerne. Jeg har et eksempel på side 8-9, hvor der står, det vil jeg simpelthen ikke have, sagde min mor. Du tiger stille, sagde han bare, og det gjorde hun. Han havde sin særlige stemme på, sin langsomme og tydelige stemme. Ingen sagde noget i et stykke tid. Jeg skævede op, og han så stadig på mig. Mettes mund øvede lidt allerede. Lad ham nu være, bad min mor, uden at se på hende. Langede han ud og ramte hende over munden. Hun bød det i sig og kom op og tog Mette og trak hende ud i køkkenet. Mette græd rigtigt nu. Jeg sad på min stol og ventede. Han rejste sig og skubbede til mig. Han stod over mig, men jeg blev siddende. Vi er måske blevet store i slaget, sagde han. Er vi blevet for store til at svare? Jeg taler til dig, sagde han, og skubbede til at falde ned af stolen, og han sparkede den væk. Min mor råbte et eller andet inden for stuen. Jeg rejste mig og tog mig god tid. Han skubbede til mig igen over mod væggen. Jeg skaffer dig en læreplads, og så tror du, at du ejer hele verden og kan svare, hvis det passer dig. Så her kan man jo tydeligt mærke stemning, som er super behagelig at være i, og man hører jo ligesom alles reaktioner til det her, både Mettes og morens og fortælleren og faren. Og så derudover så bruger fortælleren også ordet okay rigtig mange gange gennem teksten, hvilket ligesom lidt af hans overordnede sådan, indstilling, føler jeg. Det her med det sådan tit af situationer, som man kan acceptere og egentlig bare sådan vælger at gå med på, men der ligger ligesom også et større princip bag den. Jeg kan lige finde, jeg har et eksempel på side 3. Jeg sagde ikke noget. Jeg kan godt lide biler. Faktisk er jeg skideglad for biler, så det var okay. Jeg gad bare ikke falde på knæ foran ham og sige tak eller noget i den stil. Tak, tusind tak for lærepladsen, som du har skaffet så nemt som at klø dig i røven. Okay, sagde jeg så. Han så på mig og spurgte, om det ikke var fint nok til herren. Du interesserer dig derfor biler, skulle min mor så sige, og så tæt på kan det ikke blive nemmere. Det er okay, sagde jeg. Og der gentager han ligesom mange gange. Og det viser, at han siger ikke rigtig fra. Han vælger ligesom bare at acceptere. Det er sådan ting er. Ja. Og så siger han jo også der med, at han faktisk er virkelig glad for biler. Så det var jo virkelig sådan meget fint. Men det med princippet i, at han ikke sådan er blevet spurgt, om det egentlig han. Og så det var bare sådan lidt okay-agtigt. Nu vil jeg så snakke lidt om personerne og deres relationer til hinanden.
fordi det er en ret stor sådan, og vigtig del af fortællingen. Og fortællerens forældre ser ham jo ikke rigtigt. De spørger aldrig, hvad han har lyst til, eller lægger mærke til, hvordan han har det. Men faren presser ligesom bare nogle beslutninger ned over hovedet på ham, og så moren vælger at gå med på den, uden rigtig at lægge mærke til ham. Og fortælleren, han beskriver faren nærmest som dyrisk. Jeg har et eksempel på side 5, hvor han sidder og spiser. Han tykkede så hårdt, at man kunne høre hans kæber slå hårdt mod hinanden. Klonk, klonk, klonk. Og så derover så kaldes han også for far. Nej, han kaldes for ham i stedet for far af fortælleren. Og jeg føler, at de her 2 ting viser tydeligt, at fortælleren har en meget dårlig relation til sin far. Og han føler sig også på en eller anden måde sådan fremmedgjort over for ham. Og har ikke rigtig sådan lyst til at have den her relation. Og de er bare 2 meget forskellige personer. Der står også på side 3. 2 sekunder. Han lugtede altid ud af munden. Jeg ved ikke, hvad den mand ud, men han lugtede altid af et eller andet, vi andre ikke lugtede af. Hverken min mor, eller Mette, eller mig. Og det her føler jeg beskriver sådan, hvordan fortælleren også vemmes ved sin far. Og egentlig bare synes, han er et ret ubehageligt og sådan klam menneske. Faren vil altså altid tage problemerne op og bryde grænserne for at få sin vilje og stolthed. Det beskrives også eller flere gange, hvordan faren har en helt bestemt måde at gøre tingene på. Når det står 4, der står, en kom altid hjem præcis kl. 6, og vi sagde ikke mere med det og mig. Der står lidt længere nede. Han havde en helt særlig måde at gøre tingene på. Lidt kniv og gaffel på. Sådan en rigtig vigtig måde, som om der nu vil komme noget meget interessant. Og igen, som jeg også sagde før, det er sådan, han gør ligesom tingene på sådan en helt perfekt måde. Og derfor er der bare ingen, der kan gøre det lige så godt som ham. Moren vil derimod gøre alt for at undgå problemerne. Og det gør hun så ved at sætte sådan en facade op, hvor hun gennem konflikterne hele tiden der prøver at smile og sådan nogle opmuntrende kommentarer. Og så i starten, hvor vi snakker om lærerklassen, der prøver hun ligesom sådan desperat at forsøge at undgå en konflikt. Han så på mig og spurgte, om det ikke var fint nok til herren. Du interesserer dig der forbi og skyndte min mor sig at sige. Og så tæt på, det kan ikke blive nemmere. Det er okay, sagde jeg. Der er mange, der slet ikke kan få en læreplads. Min mor snakker hurtigt nu. De render rundt og kan ikke få en læreplads. Carsten for eksempel, han har ingen læreplads. Og så lidt længere nede, siger hun igen. Næsten 100 ansøgninger har han sendt afsted, og stadig ingen læreplads, sagde min mor. Det er jo tydeligt at se her, at hun simpelthen desperat prøver at undgå den her konflikt. Og samtidig så adlyder hun også faren, på trods af hans meget grimme og kommenterende sprog. Og der står her, jeg skal nok selv finde ud af, hvornår jeg stopper, sagde han. Han skulle hæve øjenbrynene og have min mor til at se på sig. Det forstod. Hun nikkede, rejste og rakte ud for at tage hans tallerken, men han slog pludselig i bordet, og min mor lød sig falde ned på stolen og trak hånden til sig. Han sagde, og jeg er ikke færdig med at spise. Hun begyndte at græde, og Mette også. De kunne begge to græde helt udløst. Så hun stod ligesom overhovedet ikke op for sig selv, og vælger egentlig bare at acceptere hans måde at være på. Og jeg lavede også mærke til, at der var et tidspunkt i teksten, hvor hun snakkede til fortælleren, men egentlig bare sad og kiggede på faren, imens på den interaktion. Og det viser måske også, at hun søger sådan ekstremt til ham. Ja, til gengæld, der har fortælleren så et virkelig godt forhold til Mette, hvilket tydeligt kan ses i hans sprog, når han beskriver hende. Episode 4. Hun er ret sjov, en lille søster at være, og jeg var ikke engang særlig beskidt. Jeg rensede altid fingrene og ansigtet, før jeg gik fra værkstedet. Boogie boogie, sagde jeg, og lød som om jeg ville gnide min kædeldag af i hendes bukser, og det fik hende til at skrige og løbe lidt væk fra mig. Lærte du så at køre bil, spurgte hun og rynkede på næsen. Jeg har altid godt kunne lide, når hun rynkede på næsen. Jeg aner ikke hvorfor. Man får lyst til at grine, eller man får lyst til at drille hende, eller få hende til at grine. Og så lidt længere ned står der også, jeg er et barn, sagde hun og vrængede. For sjov. Der bliver der lagt meget vægt på det der for sjov, fordi det ligesom er helt modsat faren, hvor det hele altid skal være så seriøst og negativt.
Så man kan ligesom godt mærke, at hun ser ligesom op til ham, og har ikke alle de her forventninger, som forældrene har. Og det gør, at han godt kan lide hende, hvilket man så godt kan se gennem hans meget positive beskrivelser. Og så vil jeg også lige nævne, at fortælleren jo faktisk gennemgår en udvikling, fordi han går fra at acceptere de beslutninger, der bare bliver taget for ham. Og han er jo lidt, som jeg sagde før, bare sådan lidt, okay, ja, fint, det gør jeg bare. Selvom han egentlig ikke selv har noget valg. Så går han fra det til ligesom at stå op for sig selv i den her voldsomme situation til sidst med hans far. Og det er jo ligesom det første skridt, han tager for at frigøre sig fra sine forældre, og den måde, de ligesom har været i hjemmet på, og så går han sin egen vej. Så han startede ligesom med at være som sin mor, som sagde fra og ikke kunne stå op for sig selv. Og så ender han så med, hvilket er lidt sjovt, at han jo faktisk så går lidt i sin fars fodspor, fordi at han ender med at bruge vold. Så selvom han gennem hele historien har været så meget imod hans far og hans væremåde og det her med, at han bruger vold, så ender det jo alligevel med at være det, han selv gør. Og det, som jeg også skriver i min indledning, så uanset om man ved det eller ej, så sætter ens forældre jo et præg i en, om det så er godt eller dårligt, fordi man altid vil tage noget med sig. Og det bliver også tydeligt her, fordi at det ender han så også med at gøre, selvom at det er egentlig det, han hele tiden har været imod. Her til sidst har jeg så lavet en perspektivering til Blomster af Jacob Ejers bog, fordi at jeg synes for det første, at opbygningen af teksterne minder om hinanden, fordi de begge så gør brug af sådan samtaler i høj grad, og så har de også et ret simpelt hverdagssprog begge to. Og så er det jo så også det samme tema, det her med et dysfunktionelt forhold mellem et barn og forældre. Og Sissels forældre i Blomster, de ser han ikke som den hun er, og ligesom hvordan hun har det. Ligesom at fortælleren i Læreplads forældre heller ikke gør det. Og for moren, der er Sissel sådan usynlig. Hun ser ham ikke. Og Sissel og hendes mor er også meget forskellige. Og hun føler sig sådan lidt fremmedgjort over for sin mor, hvilket kan ses gennem nogle af de beskrivelser, hun gør. Så for eksempel står moren laver mad, og så står der sådan noget med bjerge af køer og grise. Hvilket er sådan lidt en sjov beskrivelse af noget. Og så sådan, moren, hun er også meget perfekt. Der står sådan noget med, at hun står i sit køkken, og der er ikke et støvfnug. Og så vil hun også altid have, at Sissel skal gøre ting på hendes måde. De kommer fx i sådan en skænderi over Sissels ekskæreste, fordi at Sissel egentlig ikke havde det godt med ham, men moren synes ligesom bare, at hun skal være sammen med en og bekymre sig for Sissel, fordi at hun går en anden vej, end hun selv har gjort. Så på den måde, der minder Sissels mor lidt om fortællerens far i Læreplads. Og så har Sissel så til gengæld lidt mere kærligt forhold til sin far. Han er mere omsorgsfuld, og det er jo så lidt ligesom moren er i Læreplads.